Svend O. Eriksen, som sejler på Venøfærgen. Hvad kan du fortælle mig om Venøfærgen? Jamen altså, jeg har jo arbejdet der i en 10-15 år. Da jeg kom hertil, der anede jeg intet om, hvor Venøfærgen den kom fra. Så det begyndte jeg simpelthen at interessere mig for. Og begyndte jeg at finde frem til, at jeg begyndte at starte en større redningsaktion for at finde Venøfærgens nærmeste slatning. Simpelthen. Hvor... Er du klar igen? Ja, jeg er 100% klar på det to. Så begyndte man at finde frem til Venøfærgens nærmeste stykke. Og det viste sig så, at det var det store skib, Titanic. Det er meget kendte skib, jeg ved ikke om du kender det. Jo, det kender jeg. Hvordan fandt man frem til det? Jo, men altså man jeg ved ikke om du kender sådan nogle DNA-prøver. Jo. Skibe? Ja, du tager sådan en blodprøve ned fra motor, eller nej, det er jo en olieprøve, som du så tager fra motor. Og så kan du så gå ind og så sammenligne den med forskellige skibe. Var det den fiskekutter der? Nej, så fandt man så frem til, at det var Titanic. Så ved jeg ikke, om det har været, og Titanic har været mor til den skib her, eller hvad? Vil det så betyde noget for turisten, at den har det slægtskab? Jo, men altså, det vil simpelthen betyde, at vi regner med, at i løbet af næste måned, der vil vi alene på vores nye souvenirshop, som vi starter her, tjene et sted mellem 4 og 8 milliarder kroner. Ja. Men kan man så føle sig sikker, at man sejler med Venøfærgen, ved hvordan det gik det store skib Titanic? Jamen det kan du tro. Den skib her, det har sejlet lige siden, at lang tid jeg har arbejdet der. Og det er derfor, at selvfølgelig så er det fuldstændig sikkert, og det skal man ikke være bange for. Selvfølgelig så har vi taget vores forholdsregler. Så hvis der nu skulle komme en lille isbjerg, så gør det ikke noget, fordi at vores radar nu pludselig finder sådan en isbjerg der, så kommer der sådan nogle airbags ud af siderne på den. Det ved jeg ikke, om du kender til. Ja. Så den kan faktisk køre ind i et isbjerg, uden der rigtig sker noget. Men tak fordi du var med. Ja. Simon Bo Flash. Vi sejler nu. Hej.